Min kæreste er ingeniør og tilser i disse måneder konstruktionen af en fabrik til milliarder af kroner. Den anden dag, da hun spurgte portvagten om lov til at krydse byggepladsen for at skyde genvej over til barakkontoret, fik hun at vide, at det er i orden, hvis bare lige hun smider tøjet først. Dette er det seneste eksempel på gentagende sexikane, som har fået hende til at skifte job 2 gange på 3 år. Og som betyder, at hun agter at skifte job og branche, så snart muligheden byder sig. Hun har hver gang sagt tydeligt og højlydt fra. Hun har haft møde med ledelse og HR, men uden at det har ført til nogen repressalier. Så uanset hvor hårdarbejdende og dygtig du er, så er det åbenbart lige meget, hvis du er kvinde i den forkerte branche. Ja, det er jo nok ikke så underligt, at der er så få kvindelige ingeniører.